Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Fakta Tysklands blandt selv slik. Kun 3,99 per 100 gram. Mads Albæk, det holdt hårdt til sidst, men vi får alligevel 0-0 her i Odense. Hvilken følelse står du med her efter kampen? Selvfølgelig er vi glade for, at vi viser en mandfolkeindsats hele vejen rundt, og specielt når vi bliver nede med en enkelt mand, ikke, så holder det jo hårdt i perioder, men jeg synes, at vi får forsvaret os strålende. Det er jo klart, når man ser på skærmen til sidst, ligner det der sidste mål ikke var offside, men med et par sekunder ind, synes jeg også, at der bliver begået frispark på gardemand, så ja, det var en vild kamp, ikke? Jeg synes, at vi kommer rigtig godt ud i til anden halvleg, og på den måde er det sådan lidt en både overfølelse for mit vedkommende her efter kampen. Jeg synes godt, at vi kunne have fået noget ekstra med herfra, ikke? Hvis vi havde to kæmpe chancer der efter 5-10 minutter i anden halvleg, hvor at hvis vi scorer på den, så ved vi, at så skal OB længere frem på banen, og det var ikke fordi, de har kreeret så meget i løbet af kampen, så hvis vi har scoret på en af dem, så er jeg helt sikker på, så kunne vi have dræbt kampen med nogle ekstra kontramuligheder. Så det er sådan, det er jo lidt både over, vi vil gerne have de der tre point, ikke? Det rykker lidt mere, men samtidig at spille med 10 mand i, ja, hvad blev det, en halv time næsten, ikke? Fordi der var så meget ekstra tid, det er stærkt, til gutterne. Men hvad viser det også om jer som hold, at I formår alligevel mod så stærkt hold som OB at få det her ene point, selvom det så sort ud, da Absalonsen fik sit røde kort? Jeg synes jo, vi skal tage med de sidste 25 minutter og halv time, hvordan vi kæmper. Det er det, som vi skal lægge for dagen. Det er ofte sådan, når man bliver reduceret til 10 mand, så kommer der noget ekstra i alle mandene, noget ekstra, ja, fightergen. Og ja, man kunne se, lige så snart vi bare forsvarer en bold ned over baglinjen i den anden halvleg, så jublede vi, som vi havde scoret. Det gjorde vi ikke i første halvleg, da vi var 11 mand, Så der er nogle gode ting, vi kan tage med herfra, som vi skal minde os om, at de der små sejre i kampen, som når man forsvarer os godt, at det ikke altid, det er jo ikke altid bare det der at lave mål, at det skal give følelsen af, at man skal juble og give hinanden high five og sådan noget. Det, til sidst var det jo nærmest high five og klap på skulderen, hver gang vi bare parerede bolden væk, og når de spillede ned og bag i baglinjen, så specielt den mentalitet og den måde, vi stod sammen de sidste 25 minutter og halv time, det skal vi tage med i alle kampene og tage med fra start.